Hej, jeg vil nu vise, hvordan man kan bruge Maple til at lave beskrivende statistik på grupperede observationer. Så vi skal bruge gympakken, og så skal vi bruge nogle data. Og de data, som jeg tager udgangspunkt i her, det er skivet i sådan en hyppighedstabel. Og det vi kan se på hyppighedstabellen, det er, at der er står 3-tal her. Og det betyder, at der er 3 personer, der har været i alder 0 til 10 år, hvor 10 år lige præcis ikke er med. Det vil sige, at hvis man er 9 år gammel, så er man med. Hvis man er 9 år og fødselsdag i morgen, så er man med her. Hvis man er lige præcis fyldt 10 år, man har fødselsdag i dag, jamen så er man altså med i den næste hernede. Så det skal jeg have skrevet ind. Og det er en hyppighedstabel, og den vil jeg gerne kalde H. Jeg skriver H kolon. Og så skal jeg have foldet panelet herude, der hedder til venstre, ud, der hedder matrix, og så skal jeg skrive 6 ved rows og 2 ved columns, og det er fordi, der er 6 rækker her, og der er 2 søjler. Og så sørger jeg for, at min cursor, den står lige til højre for lighedstegnet her, og så trykker jeg på insert. Og så er jeg sådan set færdig med den der, og så gælder det om at få testet delen, der står her. Og det første del, altså intervallet er 0-10, og det skriver vi med ved i Maple ved at skrive 0.t, og så trykker på tab, eller tabulaturtasten, den er lige til venstre for Q, den man også bruger, når man sammen med alt, når man zapper fra Netflix over i et andet program. Så markerer den det næste, og så kan jeg skrive tryk på 3-tallet, og så erstatter den det med 3, og så kan jeg trykke på den igen, og så kan jeg hoppe videre til det næste. Og på den måde får jeg skrevet det hele ind, og sørger for at være omhyggelig med ikke at teste forkert. Det kunne jeg ellers nemt komme til. Mennesker er gode til at teste forkert. Sådan der. Så skal jeg kolon her og trykker enter, så er det gemt i H. Det næste, jeg kunne finde på at gøre, det var, at man skal regne middelværdien, altså gennemsnittet ud. Og det foregår, ligesom mange af kommandoerne, fuldstændig ligesom for ugrupperede data. Således får jeg middelværdien. Så er der noget, som er lidt nyt. Det er i hvert fald ikke noget, der er i grupperede data, det er nemlig histogram. Det får vi ved at skrive plot histogram. Og det er lidt pangdangen til pindediagrammer, og den viser noget omkring, hvordan de her data de er fordelt, sådan at arealet på hver af de her søjler svarer til procentandelen inden for de forskellige intervaller. Hvis vi gerne vil have procentandelen helt præcis herfra, fra 10 til 20, vi ved jo, at hyppigheden er 23, fordi det har vi tastet ind. Så kan vi også få Maple til at beregne det ud ved at bruge kommandoen frekvenstabel for eksempel. Den giver nemlig både hyppighederne, frekvenserne og de kumulerede frekvenser. Vi kan også finde kvartilerne. Det foregår med den samme kommando, som vi kender det, og boxplot lige så. Spørgsmålet er så noget omkring, hvordan findes kvartilsættet egentlig for et grupperet observationssæt, når vi ikke kender de konkrete tal. Hvordan finder vi det midterste tal, som er ligesom udgør der, hvor at 50% både er over og under, altså 50% er under og 50% er over. Vi kan se her på de kumulerede frekvenser, at den kumulerede frekvens for det her interval er 52. Det betyder, at 52% er 20 år eller under. Så 50% det må være lidt mindre end 20 år. Og det er altså også det tal, der står her, 19,56. Det er jo lidt mindre end 20. Og den måde, man finder det på, det er via det, der hedder summekurven. Så den får vi, hvis vi skriver plot summekurve, så tegner den summekurven.
Og der er altså alder ud af x-aksen her, og frekvensen op ad y-aksen. 1 svarer til 100%, og 0,5 svarer til 50%. Så det er altså medianen, der bliver tegnet eller aflæst ind her nede på x-aksen. Og nedre kvartil her ved 25%, og øvre kvartil ved 75%. Så kunne det godt være, at vi var interesseret i at vide, hvad med 90% yngste? Hvor gamle er de? Og det vil sige, at vi er faktisk i gang med at stille et spørgsmål til 90% yngste. Og det spørgsmål, det svarer på det samme som, hvad er 90% fraktilen? Og den måde, vi kan finde ud af det, eller en måde, vi kan finde ud af det på, det er ved at aflæse. Så vi klikker på grafen, højreklikker, vælger probe info, nearest point online. Så kan jeg sige, at gå op her til 90%, og så gå ind på grafen her, og så skal jeg kigge på de to tal. Det øverste tal, det er x-værdien, og det nederste tal, det er altså y-værdien, så jeg skal prøve at få y-værdien til at blive 90. Nu er det meget tæt på at være 90. 38,85 står der. Så det er altså x-værdien hernede for neden. Så de 90% yngste er altså 38,85 år eller yngre. Et andet spørgsmål, jeg kunne stille, det er, hvor stor en procentandel er 25 år eller yngre? Altså procentandelen. Så det vil altså sige, at jeg skal gøre det omvendte. Nu skal vi gå ind med 25 på x-aksen og op og aflæse procenttallet. Og det ser ud til, at det er omkring 64%. Det kan vi også godt finde ved at bruge en kommando, der hedder sumkurven. Og det er altså sumkurven for H, vi skal aflæse på. Og den værdi, vi skal sætte ind, er altså 25. Og den giver os det samme som før, altså 64%. Den kan vi også bruge til at aflæse 90% fraktilen. Så 90% fraktilen, det var altså sumkurve af H, hvor at vi skal finde ud af, hvad vi skal sætte ind, sådan at resultatet bliver 0,9, altså 90%. Så det vil faktisk sige, at vi skal løse en ligning. Vi skal finde ud af, hvad skal der stå her. Og det kan vi få Mabel til at gøre med fsolve-kommandoen. Sådan her. Og så skal vi lige huske at skrive det hele. Sådan. Jeg pauser lige. Og jeg er tilbage igen. Jeg kan se, at jeg har skrevet sumkurve. Det er ikke helt sådan, man stæver til det. Sumkurve. Nu skulle det gerne virke, og det gjorde det også. Så det er altså en måde præcis at aflæse fraktilerne på. Så 38,75 år eller yngre er de 90% yngste. Så det er måde, man kan arbejde med grupperede observationer i Mabel, når man skal lave beskrivende statistik.